Hej og velkommen til den her nye serie på Spilministeriet, hvor jeg, Thomas, vil spille Call of Duty Advanced Warfare Multiplayer. Den her serie vil jeg kalde Vejen til Prestige, fordi jeg har aldrig fået prestige før i noget Call of Duty-spil. Så det vil jeg prøve nu. Jeg har lavet nogle afsnit før, som ikke var sådan så meget del af den her serie, hvor jeg spiller spillet og sådan noget, og noget singleplayer. Og jeg har selvfølgelig også noget med anmeldelser, så hvis du vil se noget af det, så se det. Der er i hvert fald mere at hente ud over det her. Men i den her serie, der vil jeg bare spille, indtil jeg får prestige, og der vil vise jer nogle kampe. Jeg vil prøve at spille på nogle forskellige måder. Jeg vil prøve både at spille, mens jeg er speaker, og jeg vil prøve at måske bare kommentere nogle ting og fortælle jer, hvad der foregår lige nu og sådan nogle ting. I det her afsnit, der vil jeg vise jer, hvad for nogle ting, udseendemæssige ting, jeg bruger. Jeg vil vise jer mit loadout, hvad jeg kommer til at bruge, og jeg vil spille en kamp. Og så vil jeg gerne have, at nede i kommentarerne, at I skriver, hvad jeres favoritvåben er, og hvilket attachments der er. Det er sådan helt det korte. I næste afsnit, der vil jeg vise jer, hvordan man laver Spilministeriet, emblemet, det her. Og så vil jeg åbne det her supply drop, som jeg har liggende. Og det er sådan set det. Jeg er level 24. Og ja, husk at give videoen et like, hvis I kan lide det her, når jeg ser det færdigt selvfølgelig. Eller hvis I bare vil se mere Call of Duty, fordi så ved jeg, om det er noget, I vil. Fordi det er stadig, jeg er stadig usikker på, om det er noget, altså, I gider at se. Så det er rimelig vigtige ting. Giv en kommentar, eventuelt sig hvad. Altid kom med noget feedback, hvis webcamet sidder mærkeligt i løbet af afsnittet, det kommer til at rykke lidt rundt jo. Og så kom med noget feedback, så jeg ved, hvad jeg kan gøre bedre, fordi jeg er meget åben for feedback. Det er selvfølgelig ikke alt, jeg kan følge, altså, men det er et forsøg. Customization. Lad os lige se her. Når jeg forresten, den her serie, jeg prøver at gøre til en fast ting sådan ugenligt, men vi har mega travlt lige nu. Jeg sidder og anmelder Little Big Planet og Far Cry 4 og Logitech MOBA Mus. Så jeg har virkelig mange ting, og så har vi lige været til nu kører jeg lige væk her. Vi var lige til noget YouTube arrangement i går hos Google. Fik sådan en YouTube t-shirt og en lille USB. Halløj, nu var det til sjov. Så vi har vildt travlt for tiden, men jeg vil prøve at gøre til en fast ting, men lige her november-december, det kan godt være, der bliver meget travlt. Vi skal også lave noget julekalender, og ja, det kan godt være, at vi ikke får svaret på alle jeres ting, og specielt når I spørger om, hvad for nogle anmeldelser, der kommer og sådan noget. Hold øje med kanalen, så finder du ud af, hvad for nogle anmeldelser, der kommer. Vi prøver at nå så meget, vi kan. Helmet, der kører med den her Atlas Campaign Helmet, som er noget, man får, når man har gennemført singleplayer-delen helt, så vidt jeg har forstået, eller så vidt jeg har opdaget. Jeg har i hvert fald gennemført, sådan, fået alle challenge, eller klaret alle challenges og samlet al intel. Og det sidste, jeg fik, det var den her helmet, så vidt jeg husker. Tops, der kører også med Atlas Campaign Shirt. Og så kører jeg med den her. Det synes jeg bare ser federe ud end den her. Jeg ved ikke. Eller de andre generelt. De ser så små ud. Den her bredere skuldre. Sådan, den er også lyser. Jeg ved ikke, om det er en dårlig ting. Jeg vil gerne have en sort. Bukser. Ja, kører bare med dem der. Kunne også dem her, men de er sådan lidt. Knee guards, så kører med dem her. Man kunne have kørt med dem her. Det er også sådan lidt favorit. Ja, det er ikke så vigtigt der, vel? Men jeg synes, jeg vil gerne vise det. De her støvler kører med, jeg har kørt lidt med de gule, men de passer ikke rigtig til resten, men de er meget seje, dem fik jeg for noget. Det var den her, jeg bruger. Støvlerne fik jeg først noget ranked play på et tidspunkt. Det her, det var en, jeg fik i et supply drop, så følg med i næste afsnit, hvor jeg åbner et supply drop, hvor jeg synes bare, den er mega cool, sådan med de her røde ting. Jeg kører også den her i noget tid, men ja. Den her er bare lidt mere speciel, og så er det sådan elite. Det er sådan lidt cool, ikke? Nå, og Creator Class. Jeg kører med MP11. Det har I set nogle af de tidligere afsnit. Jeg kører med Grip, fordi det gør det skyder lidt bedre. Så kører jeg med Quick Draw Grip, som gør, at man sigter betydeligt hurtigere. Det viser jeg lige om 2 sekunder. Og så Rapid Fire. Det er et våben, der i forvejen skyder meget hurtigt. Men det her, det gør det lidt hurtigere. Så det er sådan, når man er i close quarters, så gør det en stor forskel. Nogle af jer vil allerede kigge på det her og tænke, der er nogle ting, han ikke har, og hvorfor han valgte dem frem. Det skal jeg nok komme til. Først vil jeg lige vise, hvor stor forskel Quick Draw gør. Udover det, jeg elsker den her funktion med, at man bare kan teste sit våben ved at trykke mellemrum. Det er så rart. Men se, det her, det er hvor lang tid det tager for mig at sigte, hvis jeg ikke bruger Quick Draw. Det er en rimelig lang bevægelse. Hvis jeg bruger Quick Draw, sådan der med det samme. Næsten med det samme. Det er så praktisk. Virkelig, jeg absolut elsker den. Så kører jeg med sådan noget, hvad er det, jeg kører med? Urban Camo? Ja. Jeg kører med Overkill, det vil sige 2 primary weapons. Nej, først jeg kører med primary gunfighter wildcard, så jeg kan have 3 attachments.
Fordi jeg har sparet nogle andre ting væk, som nogle af jer allerede har set. Og så kører jeg med overkill, så jeg kan have et ekstra primary weapon, som jeg kører med heavy shield. Det er ikke fordi jeg bruger det som primary overhovedet, men det er fordi når man har det på ryggen, så tager det nogle af skuddene du får i ryggen, og man bliver tit skudt i ryggen i det her spil, synes jeg. Fordi man bevæger sig rundt hele tiden, der er altid nogen der lige kan komme bagfra. Og der har det reddet mig en del gange. Det er ikke noget man måske fortsætter med, men lige nu fungerer det for mig. Så kører man lightweight, man bevæger sig lidt hurtigere. Så kører man cold-blooded, fordi der dukker man ikke altid op på, eller man rækker på thermal target enhancer og threat grenades og enemy callouts. Men det vigtigste er, at når folk ser en, så dukker der ikke et stort rødt navn op over en altid. Jeg tror faktisk ikke, det gør det overhovedet. Hvilket gør, at folk tvivler nogle gange, når de skal til at skyde på en, og det gør jeg også selv nemlig. Så det fungerer virkelig godt. Alternativt så vil jeg køre med den her peripherals, fordi så bliver ens minimap lidt større, eller den kan se mere. Og det er vigtigt at bruge minimappet i det her spil. Hvilket leder mig til Blast Suppressor. Blast Suppressor, det gør sådan, at når du bruger exosuits normalt, abilities, når du for eksempel hopper, dobbelthopper, så kommer der sådan en lille blip op på kortet på fjendens radar, så de kan se, der er nogen, der er hoppet her, fordi de kender du-lyd. Hvis du bruger Blast Suppressor, så dukker det ikke op. Og det er rigtig praktisk, fordi jeg opdagede, at jeg tit fik myrdet folk ved at se på minimappet, så der også en lille blip, og så sådan, okay, der er en herovre. Og så gik jeg hen, fordi det, du ved så også, at hvis de hoppede nogle gange, så er de op på noget højere. Så det er meget god indikator på at se, hvor folk er. Men den her, den gør, at det ikke dukker op. Det er jeg rigtig glad for. Exo-ability, der har jeg ikke valgt noget. Jeg har før kørt med Cloak eller Overclock. Cloak, der bliver du bare usynlig, men det tager så lang tid at aktivere, og når du begynder at skyde, så forsvinder den. Og så i stedet for, så kører jeg bare med Threat Grenades her. Threat Grenades er jeg rigtig glad for. Threat Grenades, jeg synes ikke, det dræber folk tit nok. Og jeg brugte den mest som en indikator, hvis jeg skød den ind i et rum, og så hvis der var sådan damage indicator, så vidste der var nogen derinde. Men hvis du gør med threat grenade, så får du markeret sådan med rødt deres silhuet. Super praktisk. Jeg skulle også prøve tracking drone måske, men det har jeg ikke rigtig fået gjort. Jeg ved ikke, den kan vi i en fremtidig afsnit. Så har jeg valgt en score streak fra, fordi jeg kommer aldrig op til der warbird, hvilket jeg sikkert jeg burde gøre det, ikke? Men og så jeg har bare prioriteret nogle andre ting. Det her, det er et test, så vi ser, hvordan det fungerer. Alternativt, hvis det her ikke fungerer, jeg ved ikke, hvad for et map, jeg kommer ind i endnu jo, så kommer jeg til at køre med rifle, og det er næsten det samme, altså loadout, jeg kører med. Jeg kører uden sigte, fordi jeg bedre kan lide iron sight. Den kommer også lidt hurtigere frem, plus at den ikke forstyrrer ens syn, synes jeg. Altså for eksempel, hvis jeg kører med, normalt så kører jeg med hybrid sight, hvis det er. Og det kan jeg så ikke lige nu. Ja, gør det nu. Det er det der med, wow, den er langsom, når man ikke kører quick draw. Hvis jeg kører quick draw, så kommer den hurtigt op alligevel. Men det er fordi, den ændrer ens syn meget. Ups. Den ændrer ens syn rigtig meget. Så, ja, det kan jeg ikke lide. Ups, og tilbage til quick draw. Ups. Jeps. Så det er det, jeg kommer til at køre med. Og så, husk at skrive jeres favoritvåben. Men vi prøver en kamp nu, og det her, det håber vi i næste afsnit. Men lad os hoppe ind i en kamp. Domination. Og vi spiller Biolab. Jeg glemte at fortælle jer, jeg optog noget før, hvor jeg sad og spillede imens jeg speakede, og det gik sygt dårligt. Så det her, det er mit andet forsøg på at se, om jeg kan spille imens jeg speaker, men sidste gang gik det absolut forfærdeligt. Så spørgsmålet er, om det er det samme igen. Men det får vi at se. Nu har jeg fået kill. Det er altså noget. Wow, okay. Men jeg er meget dårlig, tror jeg, til at spille, imens jeg speaker. Der var en heroppe. Men nu prøver vi lige det her igen. Der kommer sikkert en, der løber her. Jeg kan høre nogle bag mig, tror jeg. Oh shit, det var ikke. Men jeg prøver så godt jeg kan. Alternativt, hvis det går sindssygt dårligt, så begynder jeg at gøre det, hvor at jeg optager, og så speaker jeg efter. Ah, jeg skulle lige til at dræbe ham med melee. Han nåede for mig. Der var også et eller andet lag der, synes jeg. Dårlig undskyldning. Men i det mindste, så går det lidt... jeg kan godt sige ja. Den får I ikke at se den kamp, fordi min lyd var helt ødelagt. Det var så irriterende, jeg optog sådan en helt afsnit til jer. Og lyden var peaked all over the place, fordi åbenbart så var den... Havde den skruet op for min mikrofon, der gik ind i spillet. Hvilket jeg aldrig har... Jo, jeg har prøvet det en gang før med andet spil. Fordi jeg tror, den gerne vil kunne styre... Jeg tror måske, jeg skjoldet redde mig lidt der. Den vil gerne styre sådan selve volume control. Og det fuckede det helt op for mig. Det var virkelig, jeg blev så vred over, jeg havde optaget. I mindste gik det så dårligt, altså.
Så det får I ikke at se. Men det kommer sikkert heller ikke til at gå specielt godt her. Hvis I vil have nogle ændringer på webcam og sådan nogle ting, så skriv det endeligt. Fordi nu har jeg 2 supply drops. Hvis vi har nogle ændringer eller sådan noget, så skriv det. Eller ikke vil have, hvis I ønsker. Jeg kan ikke love, at jeg følger op på det. Men så skriv det. Hvis webcamet skal sidde et andet sted, jeg ved ikke, hvor det bliver placeret sådan lige nu. Men der er alt for mange! Der var alt for mange. Men hvis I har noget feedback, så giv mig feedback, okay? Lad være med at give mig feedback på det der, okay? Lad være med at sige, Thomas, du bliver skudt der. Jeg skal aldrig sige, at I ikke må sige noget, fordi så gør I det. I know you. Men jeg håber, I kan lide min lille Call of Duty-serie her. Jeg tror, han havde kaldt en kniv. Nej, han dræber bare med. Pure melee. Comeback. Jeg kan godt sige jer, det her det er ikke en god runde. Men det går 100 gange så godt som sidste runde. Som jeg spillede, hvor at... Hvor jeg sad og speak imens. Jeg tror, jeg endte med en score på 9-26. Hvilket er uhyre dårligt. Nå, jeg elsker dig. Jeg tror allerede, jeg har mere her, ikke? 7-8. Meget bedre. Meget, meget bedre. Det er ikke godt. Det er ikke godt, det her vil jeg gerne lige sige. Det kan I se på mine tidligere runder. Jeg har klaret det lidt bedre her andre gange. Men det er stadig bedre end 21-9. Hvem er det, der skyder? Tæt på, hva'? Jeg så kun hans ben. Yes. Hvor? Hvad? Okay. Bagkassen. Men så får vi lige også brugt det her våben lidt. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ville bruge MP11'eren. Men i den her bane, der er lidt for meget... Hvad var det? Lidt for meget afstand til de forskellige steder, til at jeg har lyst til at bruge MP11'eren. MP11'eren er bedst... Hvad var det? MP11'eren er bedst i meget små maps. Og det altså, hvor der ikke er afstand. Hvad var det? Og det var bare ham. Her, der er bare lige lidt for meget afstand til, at det altid kan betale sig. Jeg er faktisk aldrig inde i B, er jeg? Wow. Respekt over for dem, der kan finde ud af at bruge det våben der, fordi det kan jeg slet ikke. Det der heat wave, eller hvad fanden det er. Jeg har allerede... Det her er første runde, mand, og jeg har stadig... Jeg tror, jeg har fået flere kills nu, end jeg fik i hele sidste runde. Hvorefter jeg stopper med at få kills i det, eller hvad? Kunne lige passe, hva'? Klassisk Thomas. Whoops! Det viser, at jeg aldrig hopper ind i den her. Hvor? Første halvleg. Wow, vi taber. Whoops. Nå. Men det er ikke det, det handler om. Jeg har 2 supply drops nu. Så jeg åbner 2 supply drops i næste afsnit. Det må være en teaser, ikke? Har jeg sagt det allerede? Det ved jeg ikke. Men jeg håber virkelig, at lyden ikke er fucked den her gang. Fordi det her, det er det mindste okay afsnit, I guess. Jeg elsker, hvordan man kan... Det er sådan rigtig tribes-agtigt, det her. Vand. Nu kommer der jinx tilbage, hvor jeg sagde, så får jeg sikkert ikke flere kills i den her runde. Ha ha ha! Der er han, god damn it, man. Den der åndssvær heatwave der, eller heat... I ved, hvad jeg mener. Laseren. Det er douche-tas. Kan man springe det med i luften? Og hvad gør det? Er det bare ren kosmetisk ting? Sidder der en over hjørnet? Nej. Der er nogen, der døde herinde. Dø nu! Nej. Det kan godt være en peaked der, men det er mit eget valg. Mahai, hej ni. Nu har jeg præcis det, som jeg nåede sidste runde. Som var en forfærdelig runde. Jeg er nødt til at få et mere kill, der er ikke så meget der. Nej.
Var det ikke? Hvorfor var der ingen indikator på noget af det der? Ramte jeg ham virkelig overhovedet ikke? Det ville da være sindssygt. Der foregår alle mulige mærkelige ting her. Endelig! Der skød på en død mand. Super. Jeg har 10 nu. Jeg er glad. Selvom at det slet ikke er godt. Altså det vil jeg gerne lige være rimelig ærlig om. Det er ikke en god score at have, når der er 3 minutter tilbage. Så da godt. Men jeg stopper med at sigte på dig, fordi jeg er en fucking retard. Ikke en god runde, men nemlig så håber jeg, at I... Nej, ikke dig igen! Goddammit. Det er ikke engang sikkert, at det er den samme. Det kan være, at folk bare har fanget, at det er et godt våben. Det kan være, der har været en eller anden opgradering, hvor det bare er blevet... Oh, jeg fik et assist. Hurra! Deuce-mageddon, siger jeg bare. Der er en, der skyder mig i ryggen om lidt, fordi jeg har ikke bevæget mig. Okay. Det er ikke fordi, jeg var forberedt på at blive skudt på den måde der. Overhovedet! Hvad var det? Var det bare ham? Det var ikke et... jeg hader at skyde folk i ryggen. Det er så... ikke... fedt. Blablabla. Og der var intet, meget hellere sådan for lang afstand med et ordentligt skud, mens de har set en. Det er meget bedre. Føler det meget bedre, specielt hvis de ikke når at ramme en, ligesom... Ja, jeg ved godt, jeg er en af dine. Sniper fight? Var det, han sagde? Eller hun sagde? Sniper fight! Det lød i hvert fald sådan. Hvad er det? Nå, er det sådan, det sker nogle gange? Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til før. Wow! Var det? Jeg troede, det var en af mine der. Nå, okay, fair nok. Halvandet minut tilbage. Hvad var det? Var det en... Wow, det dræber altså meget hurtigt, det våben der. Godt være, jeg skulle prøve. Hvis jeg har nogle chat... Nej, det tager vi senere. Det her. Gå ind og se nogle af de tidligere videoer, hvor jeg klarer det bedre. Tak. Det her, det er ikke optimalt. Overhovedet, der var en til der. Og jeg fik... to... Nu har jeg 100 kills med den her. Der var en, der brugte en threat grenade der. Er der en, der er henne? Nej. Jeg kan også bare sidde og campe heroppe. Hader, når folk gør det. Og det gør de tit. Der lå det der våben. Nej, det gør vi. Døde han? Way, se her, retardo, der ikke kan finde ud af at ramme noget overhovedet. Pinligt. Men det er stadig sjovt spil. Var det min, eller var det deres? 20 sekunder. Det er min. Der var en der. Jeg ramte ham endda. Men retardo her, han... yes, assist. Super. Hvorfor kan jeg ikke ramme noget, fordi jeg er en idiot? Jeg er en idiot. Et sekund. Wow, det var nederen rundt der. Men stadig bedre end sidste, som I ikke får set. Husk at like, hvis I mere... Ej, jeg er helt... Det var, gik sygt dårligt. Det er mig. Det er mig, der er den sidste. Hvad, var vi 4? Eller er de gået, de andre? Hvis vi var 4 meget runden, så er det okay, det her. Men det tør jeg ikke at satse på. Selvom der var mange fjender, som de er. Så steg jeg til rang 25. Så vi er lidt tættere på... hvad får jeg? Overcharge ability. Jeg har 2 supply drops. Så har vi næste gang. Går lige ud til menuen her. Leave lobby. Sådan der. Men husk at holde øje med kanalen. Jeg ved ikke præcis, når der kommer afsnit til, men forhåbentlig snart. Og skriv... hvis der er noget feedback, hvis der er noget specielt, I vil se. Super. Og så husk at skrive favoritvåben og attachments. Fordi så det er noget, jeg måske kan prøve, hvis jeg får tid. Næste afsnit viser jeg jer, hvordan man laver spilministeriet, emblemet. Igen, mega nemt. Og så åbner jeg 2 supply drops. Jeg elsker at åbne supply drops. Så det, jeg er også nødt til at vente med det. Også. Fordi jeg optager ikke afsnit lige efter det her. Så jeg er glad for, at I kiggede med i hvert fald. Vi ses. Hej.